Hej, jeg hedder Shafi. Jeg er fra Afghanistan. Jeg er født i Afghanistan og har boet der 5 år. Shafi voksede op i Afghanistan og boede der i 5 år, hvor han efterfølgende tog på flugt fra krig. Efter Afghanistan flyttede Shafi og hans mor til Pakistan, da hans far var blevet skudt af Taliban, og derfor var de bange. Efter 2 til 3 år flygtede han alene til Iran for at tjene penge til at rejse videre. I Iran finder Shafi en agent, som hjælper ham med at flygte videre sammen med 20 andre drenge. De går over bjergene for at komme mod Europa. De går om natten og sover om dagen, og det eneste de får at spise er et æg om dagen. Der kommer en lastbil, som kører dem videre til Tyskland. Det var meningen, at Shafi skulle til Norge, men bliver stoppet i tolden i Danmark, og da han ikke har noget ID, skulle han blive i Danmark. Altså, nu er jeg 18 år. Da jeg var 10 år, jeg flyttede hjemmefra. Altså, jeg rejste alene hele vejen til her i Rusland. Når du er 7 år gammel, du skal ud og arbejde, tjene penge, og du skal opføre dig ordentligt. Når du bliver voksen, så de ved godt, hvad de skal gå i fremtiden, og de vil hjælpe deres familie. Men her, det er slet ikke det mærkelige her. Men nu jeg har lært, jeg synes, det fungerer godt. Nu er jeg ret glad for at bo i Danmark. Det er rigtig dejligt at gå i skole her i Danmark. Lærerne ikke slår barn, og man lærer det noget. For i vores land i Pakistan, der er lærerne slår folk, altså barn, hvis de ikke opfører sig ordentligt, hvis de ikke laver lektier, så får de rigtig meget tæsk. De slår hver eneste gang. Hvordan fik vi Shafi ind i klassen? Det gjorde vi, fordi Tina Gregersen, hun ringede til skolen og spurgte, om vi ville tage en flygtning ind i klassen. Ja. Altså fagligt, der kunne man godt mærke, at han ikke havde gået i en normal folkeskole, og han havde nogle andre ting i bagagen, men det der gjorde, at han klarede det så godt, det var, at han var motiveret. Og hvis der var noget, han ikke forstod, så blev han efter skole. Og så havde vi mundtlig dansk eksamen. Der skulle han var meget, meget nervøs. Så leverede han jo også noget rigtig fint, så han fik 4. Og så fik han en ekstra sejr også. Ja, i idræt. Det var meget med kropsbasis. Han havde rigtig godt styr på sin krop. Og det endte med, at han gik op, og han fik et tiltal. Alt det her, som jo også har en masse baggrund af samarbejde, det har også betydet meget for det sociale. Han er blevet mere udadvendt, forstår bedre den måde, vi er sammen på her i Danmark, og forstår vores kultur lidt bedre, fordi klassen har bare taget super godt imod. Ja. Jeg bor i opholdssted i Moral, den hedder Moralus. Jeg er ret glad for at bo i Danmark. Også dengang jeg boede i Sulcenter, det var hårdt for mig. For i starten jeg fik første afslag, så jeg var bange for, at de ville sende mig tilbage i Afghanistan. Der er mange, der ikke hjælper. Det var ligeglad, hvem du er, hvad laver du hver dag. Om du er ked af det, eller du er glad. Det var totalt ligeglad med mig. Men jeg fik til sidste opholdstilladelse i Danmark. Shafi bor på et opholdssted i Spinderup sammen med 7 andre drenge, og de er som en stor familie. Altså i vores opholdstilladelse, det er ikke ligesom de andre opholdstilladelser. Vi bor 8 drenge, vi er ligesom familie, fordi vores dør ikke, vi låser ikke døren. Det er altid åbent, og vi har en plejemor. Hun er altid sover sammen med os, hun hjælper om aftenen, og når vi har brug for hjælp. Men nu min kontaktperson, hun kommer altid op til mig, og familie kommer og spørger mig, om jeg har det godt eller hvad. Fordi jeg har mistet min lillebror for 2 år siden, så er det hårdt for mig. Jeg tænker på ham, om han blev kidnappet, eller der er nogen, der har dræbt ham, eller hvad er sket med ham. Også, jeg er glad for det her, og jeg har masser af venner i Danmark. Danske, afghanere, araber, alt muligt. Men i Danmark, jeg har næsten hele Danmark, jeg har venner. Jylland, Sjælland, men ikke Bornholm. For det er altid, når jeg går ud, så altid, når jeg er udenfor midt om natten, så jeg ringer til mine venner, så hos dem, eller besøger dem, eller sådan, i Jylland eller Sjælland. Altid.